hvad han skal have klokke i snud. Så er det at se. Ja. Det ser i hvert fald ud til det. Lov til at køre. Ja. Og ryger skålen af hjælp, og den tager nu gik vand over, det er derfor, det kan jeg se. Han har meget jo. Og ryger lidt mere, når normalt er vant til at se sådan en fjert, der i hvert fald. Ud af ved at eftermontere en tog og sætte den her den fra fabrik her. Ej, du skal lige have slæde med i gang. Men sådan en der, den kan få tænkt 200 heste, og så en lille biseløn og en præste der. Og den skal der med højt til nu. Lige højt op der. Hvis vi gerne vil have 1000. Nu kan vi få der motor i dag, altså. Og det ser ud til, at det er ved at blive afgang. Ej, det der skal man. Det kommer hævet af, så. Ja. Ja. Altså, glem op der, det der. Han kan godt tage forhjul, men han kan ikke noget at bruge til det. Det ser ud til, det er en klem på. Og så tager vi. Det er lanceret i hvert fald, det er foran. Det er det set normalt. Det kommer en hel del uge af fabrikker. Jeg skulle aldrig se. Den har lige så lidt kontakt under ladetryk, det kommer, så tænder og lys. Det er sgu hej, du. Er det ikke det? Ja, så skulle det der. Det ser ud til, det er ved at være afgang. Du har ikke umiddelbart nogen navn nogen anden. Men må det ikke, vi får det, hvis han laver et godt resultat. Måns Poulsen, hvis vi skal igennem det her i anden gennemløb. Og det ser ud som om det er ved at det er trykåsen her. Det var meget snart at sige lidt i dag. Du kan umiddelbart se de der 180 og den store med. Og hvad er lige han kører igen om der? Han har været lidt i lavere gearing den her gang. Det er
til en lille traktor, som vi kalder kylling. Der 1000. Som vil se med en kylling eller noget med i finalen. Han er ved at blive glad trykke op dernede. Og så kommer han lidt sådan der stille og roligt. Der er sgu ikke langt, at han kan se det stort der. Så han ved at have lavet tryk på en blå. Ja, nu ser det ikke helt godt ud, det der. Værsgo. Det er altså ikke nogen af dem, som går på det måde, som vi gør her i dag. Og det kommer lys over vores overtøj. Og det værste er det, at hvis købmanden han vil okay her, vi går ikke noget, så sælger han jo ikke noget. Så har vi 705. Jeg skal lige... Du kan også lige være slået lidt fra biblioteket. Ind i byen. Det er ude, det kommer. Ja. Ude, det er meget mindre på klar. Så kommer der et tryk op, og vi ser lys til tænder, og så er det lige den tid, der lige ligger lidt. I skal være velkommen til at komme op og få jeres t-shirt. Så kommer vi den over i morgen. Vi er nok i morgen. Det bliver spændende at se, om det bliver mørkt, inden vi bliver færdige. Sidste år, der slog organisturen af slaget, da vi kørte den sidste finale. Det undrer mig, det var det at ske i år. Det er